fanden er I? Ja, hvem fanden er vi? Vi er fra Fødevarekontrollen. Ja. Hvorfor er I klædt ud? Ja, det er nok, fordi vi kører tysk temauge. Ja. Ikke under ordnung mod sein. Ja, lige præcis. Og temperaturen, den var særgut. Jamen, der er da ikke nogen temperaturkontrol på non-food. Men det kan da fandme hurtigt blive, hvis I to ikke slapper, ikke? Jamen... Nej, simpelthen. Vi er senons. Ja. Nej, det er bare siger, ikke? Det er altså med hensyn til kapgang. Siger, at gider du ikke holde din kæft? Nu har jeg hørt på dig. Jeg ved ikke, hvor længe.